A couple of weeks ago, I met up with my old training buddy Jacob, who has been training martial arts for the last 25 to 30 years. He is a black belt in Goju-Ryu karate. Jacob is very interested in the self-defense aspect of martial arts. I thought I'd pick his brain on the self-defense aspects of karate, and especially on how kata plays into that. I hope you enjoy. Hvis vi skal snakke selvforsvar, så tror jeg, at vi altid skal tage udgangspunkt i, hvem er det, der skal lave selvforsvar. Og er det selvforsvar, er det mig, der er i fare, eller er det en anden, der er i fare? Der er rigtig meget ude på nettet, hvor du kan google eller noget, og så er det self-defense, og så laver du en eller anden specifik situation, og laver du en specifik teknik. Men der er næsten ikke noget, hvor du skal beskytte en anden. Hvis du går ned på gaden i Danmark, og tænker selvforsvar, det er sådan lidt en funky størrelse. Du skal i hvert fald tænke nødværv, så nødværvparagraf. Så du skal bedømme, at dit eget eller en andens liv er i fare. Så kan du gå ind og gå amok, og så kan du sige, okay, jeg har brugt alt, hvad jeg kunne, men det var fordi, at mit liv var bare, eller en andens liv. Så det er der, du skal ud, før at du skal tale om at bruge nogle teknikker til noget som helst destruktivt. Det er rigtig svært, har jeg hørt, at påkalde sig den her nødværv. Hvis du kommer til at lave en eller anden ulykke på en person, selvom det er for at forsvare en anden eller dig selv, så kan du godt selv ende i spil. Den anden ting er, hvem er det der kæmper? Altså er det mig, som har noget erfaring? Eller dig, som ikke ved noget som helst? Eller jeg ved mere over i... Eller... He's an asshole. Eller er det en lille spænkel pige, som ikke har nogen kampe? For jeg vil også gerne differentiere i før, under og efter forsvar. Hvor førforsvar, det kan være så enkelt som, at man er overvåget. Du går ned ad gaden, og du ser, at du har en mærkelig fornemmelse over en person, der kommer gående for dig, så skift fortøj. Det er basically selvforsvar. Det er førforsvar. Og hvis man kigger i politirapporter rundt omkring, så vil man se en tendens, at næsten alle, der er blevet overfaldet, har haft en intuition om, at noget skidt vil ske lige om lidt. Så lyt til den. Det er faktisk selvforsvar, der er der. Hvis du skal løbe fra en situation, så kan du så godt argumentere for, at løbetræning er selvforsvar. På en måde, du har et godt kardiovaskulært system. Det er en god idé. Sådan er det også for os, der godt kan lide kamp, hvis vi gerne vil lave noget fuld kontakt eller noget. Styrketræning er faktisk selvforsvar. Det er en del af vores våben. Det er også blive stærke og det er hårdt. Så det er kun teknikker. Men det jeg mener med før under efter, før det er for eksempel det her med at være overvågen. Under det selvfølgelig, hvis der så sker det, og man så skal agere i det, og man har lært et eller andet. Det vil så være godt. Og efter det kunne være, at hvis du har kunne komme ud af en situation og gjort, at vedkommende ikke kan løbe, så kan du jo løbe. For det er også en ting, som man ser alle steder på nettet, synes jeg. Bare løb væk fra en eller anden situation. Det er virkelig en dårlig idé, for det er jo ikke sikkert, at din kamp er bedre. Så ender du 200 meter den vej, og du har stadig det problem, og hans kondi er bedre, og nu har du en meget ringe situation at kæmpe ud fra. Når det er sagt, så kan vi godt gå lidt. Hvis vi nu igen siger helt en lille spændende pige, skal træne noget som helst, så vil jeg sige, at det er overvågenhed og frigørelse. Bare de to ting, så kan man komme og slippe afsted med meget. Og en ting, jeg ofte har mødt i hvert fald i klubregi på nettet også, det er det der med, at man starter sådan her, et krydsgreb eller whatever, det er lige meget. Og så skal man gøre det herfra. Og i mange år havde jeg lidt fordom, det har du måske også, at det vil jo aldrig forekomme det her i en kamp. Mellem os vil det aldrig forekomme. Men hvis du forestiller dig en natklub, og du er en lille pige, nu er jeg også en lille pige, at hvis jeg vil have dig ud, du vil ikke hive dig håret ud, altså, så sker der noget, så jeg vil have dig relativt diskret med, så er det faktisk det her, der sker, og det ikke sker. Så derfor giver det faktisk mening for en spændende ungmø at træne noget ud fra det her. For os, der skal det være mere dynamisk, der skal det være efter et slag, eller det her er også fint at træne efter, det forekommer også mellem os. Så derfor, det giver mening, at man træner hele. Vi skal bare lige hurtigt fokusere på frigørelse. Og det her greb, her, der er hul, så det er meget nemt, uanset hvor hårdt du tager fat. Kom fri der, også med 2 hænder, så skal man bare op her. Og jeg kan vitterligt bruge alt, hvad jeg har.
Altså det er så nemt at bare lave den her bevægelse. Ja. Og den er også i en kata, og det er der, vi kommer ind i karate self-defense. Ja. Ja, du kan lige bare tage fat. Sådan der, det er fint. Kataen, vi går den her vej her, kontrollerer og laver en teknik. Og i kataen, der står der, at du sætter den ud. Det er fra Sci-Fi. Og det ligger også på krydsgreb, det er lige meget. Gå ind, kontrollere og angribe det der. Og det er noget fin teknik, men i virkeligheden handler det om det her. Jeg vil ligge med bare. Inde på en klub, hvis en ung pige kan gøre det der, så tænker vi, at man måske... Det viste det, ja. Det er bare, at man lige siger fra. Ja. Jeg skal ligge med bare. Det er jo også... Det er jo selvforsvar. Det er før selvforsvar. Ja. På vej ind i under selvforsvar. En anden ting, man kan tænke over. Når vi sparer, så kender vi det jo godt, at hvis vi har lav intensitet, så kan vi fjolle rigtig meget. Vi laver spinning moon kicks, vi laver alle mulige sjov ballade. Skruer intensiteten op, så er det ligesom om, at så bliver det mest bare til low kicks, eller front kicks, eller... Ja. Og intensiteten helt op, så er du helt nede i backspaces. Hvad ligger helt tæt på ryggen, ikke? Så det er det samme i selvforsvar. Så hvis du har en thai-boxing baggrund, og du kommer i en gadekamp, så brug dine low kicks. Brug det, der er nemt for dig. Det kan rette måske front, et eller andet. Bare brug det, som du har. Taekwondo er fint. Det er spark til fod. Folk, der siger det der med, at spark til fod, det kommer ikke til at blive på gaden. Hvis du er dygtig til taekwondo, så jo, det skal nok virke. Du kommer ikke til at tænke, at det overhovedet vil ske, og så ligger du der. Så brug din baggrund, også en ting. Og når vi så tænker i selvforsvar i forhold til det her med, at intensitet, jo højere intensitet, jo lavere headroom til teknik, så skal det også helst være simple teknikker endnu. Fordi når der er stress på, så kan du ikke stå og fumle med, at vi skal lige vende hånden rigtigt, og så det skal være præcis der, så kan vi godt lave en teknik. Det duer ikke. Du kan sidde og fumle med det. Det skal være enkelt. Det skal være noget, du brækker en arm, eller du går, altså det skal være... Og igen, Mark sagde lige, men så går du jo ind med det der med paragrafen og alt det der. Det skal man ikke tænke på, fordi hvorfor er du i kamp? Der er gået så mange ting galt, når du er hen der. Hvem er der sagde, the best defense er, don't be there? Yagi father always say, best way to avoid punch, no be there. Og det giver jo mening, det der før forsvar, ikke? Altså, du kan mærke, der er et eller andet der, følg dig fra det, der. Tag den teknik. En ting, man kan sige om chokes, det er, han har parkeret sine hænder, det er jeg ikke. Så jeg går bare go to town, og det alt gælder, ikke? Så man gør lige opmærksom på, at det her det er man ikke ned med. Jeg tager fat oppe og ned. Igen, det behøver ikke være et eller andet specielt. Hvis du er nasty, så kører det bare i øjnene. Men altså her, så kører det bare ned. Og så går du i ribbenene. Og nu hvis du brækker et ribben, hvis du træner lidt og brækker et ribben, så kan du godt komme afsted og slippe væk. Så kommer ikke til at... Har I brækket et ribben før? Ja. Så hvis der er lidt smæk på, gå ned. Må jeg stille et spørgsmål? Klar. Vi er her. Er du godt fat? Du slår mig. Ja, super. Okay. Luksus. Ja, fint. Super godt. Ja. Men for at teknikken virker, skal du bløde ham op. Det vil jeg sige. Ja. Situationen vil altid være det, at hvis der er en, der har kvælet til et løg, så bliver han stærkere end dig. Det vil ikke give mening andet. Så kan du bare prøve til kvælet til det. Bare det. Du bare lade være. Men det handler om den bevægelse der, og så en afslutning ind i en arm. Og i kataen, der er det sådan. Ja, vej. Det er den her bevægelse. Så. Hej! Fra Sessoshin, udenbælgekata. Og der ender man på et tidspunkt i sådan en position her, og så tænker man, hvad delen er det for en applikation? Og det kunne være en eller anden form for forsvar mod en kæmpe hænger. Ja. Bare forsvare i hovedet og ind og angribe et eller andet derinde. Ja. Ikke? Hvad end det er. Og det er klart, at med en haymaker, du vil ikke være herude. Herinde gør det ikke så meget. Og haymaker, det skal hele tiden i kampen. Det er, ikke? Ja. Bare ind tæt på, og så kan du lave et eller andet. Men det er præcis social. Den kommer sådan der katan. Man vender rundt her et eller andet sted, og så kører den ud der. Nogle gør det med hovedet op,
Ja. Men vi har lært at gøre den hovedet. Jeg synes, det giver mening, og den beskytter hovedet. Ja, man kan sige, hvis det er en hængende i hvert fald, så giver det okay mening at komme ind og slå. Præcis. Hus. Perfekt. Det var 3 kategorier fra